Wipeout. Det er ikke så meget snak. Lad os se at komme i gang. Lad os hilse på vores første deltager. Johnny, det er da noget af et outfit, du har fået på der. Ja, jamen, jeg har haft den i omkring 20 år. Er du i form? Er deform? Deform. Ja. Du er deform. Ja. Johnny på havet er deform. Nå, Sverige, kom an! Johnny, han vinder! En pølse i hånden er bag to i toilettet! Lad os håbe, at Johnnys tid den bliver bedre end hans kampråb. Ja, og så fik vi altså sendt Johnny afsted og skudt den helt nye sæson af Wipeout i gang. Det ser godt ud indtil videre allerede. Johnny-drengen, han er klar. Og det gode er, at han løber en rigtig vej indtil videre. Første forhindring er vippestævne, også kaldet Wipeout-klaveret. Og det er altså en rigtig hård bane. Det er spændende, om han har luft nok. Ja, der er der i hvert fald et ekstra lufthul i badedragten, hvis du forstår, hvad jeg mener. Au! Kom så, Og et nyt tandsæt på vej. Sådan, så fik vi Johnny over. Boksevæggen, den har jeg altså glædet mig til. Det gælder om at komme forbi sølvboksehandsken uden at falde i, ellers så er det forfra igen. Og lad os se, hvordan han klarer det. Tøjmæssigt, så kan det jo næsten ikke blive bedre. Det kan du gøre bedre, det der. Er jeg den eneste, der synes, at den der redningsvest, den bobber nærmest hans badedragt op? Ja, den bobber hele looket lidt op. Den der hat vil altså også være skarp på dig. Her ved de røde kugler, der gælder det altså om at hoppe over uden at falde i vandet. Man skal ikke bruge alt for lang tid, fordi lige pludselig så aktiveres motivatoren, og den skubber altså hårdere end Tille Lund gør for at komme i tv. Godt lavet. God frøstil her, må man sige, Johnny-drengen. Flot. Men der røg han i. De er altså også mega glatte, de der kugler der. Men tiden går, Johnny, og der er ikke meget tid til at hygge sig. Sagde du mega glatte kugler? Jeg sagde mega glatte kugler. Okay. Hoppegyngen, det er altså en helt ny forhindring i Wipeout, og her gælder det ikke om at lave en Dirch Passer-parodi, men om at fire sig over på gyngen og hoppe videre over på platformen og lande i cirklen. Falder man i vandet, så skal man svømme i mål. It's all about timing, der er simpelthen klart. Ja, der kan det jo altså være en fordel lige at holde fast i rebet. Det er jo ikke limbo, det her. Altså, det gælder ligesom om at komme over. Tiden går. Det bliver spændende at se, om han har mistet muligheden for at gå videre til andet heat, eller det kun er den ene sko, han har mistet. Vi har et træt badedyr i mål i tiden 4 minutter og 10 sekunder. Er du galt hårdt?